Jeg vil vise dig i dag, hvordan du kan skifte dine julelys. Vi starter med den mindre version, som bruger CR 2032, også kaldt knapcelle. Det er vigtigt, at batteriet vender opad, så du kan se teksten. Det var sådan, du skifter batteriet til den mindre version af julelysene. Hurtigt og nemt. Nu skifter vi til den større version. Den større version bruger LR03 batterier, også kaldt AAA batterier. An old woman's shout gave us a fright. She said, Willie didn't come back home last night. No. Det er vigtigt, at minussiden af batteriet peger mod spolen. Willie used to hang out in the hood. And some of them were up to no good. They told him if he did this job. Og sådan skifter du batteriet ved den større version. Det bliver ikke nemmere end det. That now it all went wrong. Yeah. Let me tell you. Nu vil jeg vise dig, hvordan du kan tage batterierne ud igen. For at tage lugen af, skal du bare trykke ind på, der hvor pilen siger det. Hvis du har svært ved at tage batterierne ud med hænderne, kan du tage noget tynd og skubbe det igennem for at tage alle batterierne ud. Det er vigtigt, at du tager dem ud der, hvor plus er. Og sådan tager du batterierne ud af den større version. Dejligt nemt. Nu går vi igennem, hvordan man tager batterierne ud af den mindre version. Det er jo lidt som den større version, bare mindre. Hvis du har svært ved at få den ud med fingrene, kan du også bruge noget småt og tyndt her. Og det var det. Nu er du nærmest professionel i at skifte batterier. Held og lykke, og tak for at se med. Batteributik.dk